Velkommen til Novels undervisningskanal. I denne video vises fremgangsmåden til permanent af vipper. Fjern makeup med makeupfjerner på en vatrondel. Fjern overskydende makeupfjerner ved at duppe med et stykke papir. Vælg den kølerstørrelse, der passer til klientens vippestørrelse. Bøj køleren, så den passer til øjenlågets facon. Påfør permanent lim på det øverste øjenlåg, så tæt på vippernes rod som muligt. Læg køleren oven på limen. Påfør permanent lim og derefter køler på det andet øjenlåg. Tryk let på kølerens ender for at sikre, at hele køleren hæfter til limen. Brug eventuelt en rosenpind. Påfør et lag permanent lim oven på kølerne. Brug en rosenpind til at bøje vipperne op omkring køleren. Alle vipperne skal fæstne til køleren. Fjern ringen omkring gevindet og skru toppen på for at åbne permanent gelen. Påfør permanent gel på en rosenpind og fordel gelen ud over vipperne. Læg film og et håndklæde over øjnene. Lad gelen virke i 15 minutter. Klienten bør ligge så stille med øjnene som muligt, for at produktet ikke kommer i øjnene. Fjern håndklædet og filmen og tør overskydende gel af med en vatpind. Kom limneutralisator i et dappenglas og fordel med en vatpind over vipperne. Læg film og et håndklæde over øjnene. Lad neutralisatoren virke i 15 minutter. Fjern håndklædet og filmen. Læg en vatrondel fugtet i vand over øjnene og løsen forsigtigt vipperne fra køleren. Tør eventuelt overskydende væske væk.